Forstå, hvad en almen bolig er på et minut. En almen bolig er ejet af en almen boligforening. I en almen bolig må huslejen hverken give overskud eller underskud. En almen bolig er non-profit. Der er godt 300.000 almene familieboliger med en husleje til under 6.000 kroner om måneden. Man kan få sig en almen bolig ved at melde sig ind i en boligforening og skrive sig på ventelisten. Hver fjerde bolig, der bliver ledig, må kommunen give til dem, der akut står uden et hjem. Resten udlejes efter ventelisten. I almene boliger er der beboerdemokrati. Det vil sige, at beboerne er med til at bestemme ting som renoveringer, husdyr, udearealer, budget og husleje. I Danmark er almene boliger hjem for 1 million mennesker.